Fylder til Stefans podcast, en podcast om iværksætteri, livsstil og succeshistorier. Jeg er Jersværd Abdel. Velkommen til. Dagens emne er, hvor mange gange skal man poste på sociale medier? hvor mange gange er det bedst, og også generelt, hvordan, hvad for nogle resultater kan du vente ved at poste hver dag. Der er rigtig, rigtig mange, der er rigtig meget info derude på Google og YouTube, og også generelt, hvad for nogle, hvad de helt store typer på sociale medier anbefaler. Og her har jeg, jeg vil gerne dele noget med jer, som har virket for mig, og så håber jeg selvfølgelig også, at det vil virke for jer. Der er selvfølgelig også forskel på, om det er TikTok eller Instagram, Facebook, LinkedIn, øh, vi snakker om, øh, vi taler om. Hvis det for eksempel er, okay, lad os starte med for eksempel Instagram. Øhm, det, det, der er rigtig smart ved, ved, ved Meta, altså Facebook og Instagram, det er jo, at du kan kombinere de to. Så hver gang du poster noget på Instagram, så poster du også på Facebook. Så det er to, to fluer med et smæk. Og der vil jeg helt klart anbefale, at man i hvert fald poster øh, stories, to stories hver dag. Hvis du kan gøre det til tre hver dag, så vil det være helt perfekt, men jeg vil helt klart anbefale i hvert fald, at man gør det to gange hver evig i stories. Opslag, der kan du godt øh, hver anden dag. Så det vil sige øh, hos Idaia for eksempel, det vi, det vi gør hos idag det er, at vi poster måske et opslag i dag, så holder vi pause i morgen, og så poster vi igen øh, dagen efter. Så hver anden dag cirka. Kan der godt gå øh, to eller tre dage, måske fire dage, før man slår opslag op øh, på Instagram, Absolut. Jeg har indtil videre ikke set det helt store resultater ved at poste hver dag. Det har jeg prøvet, det har også været nogle fine resultater, men det er, ikke, det er i hvert fald ikke noget, jeg har tænkt, det skal jeg fortsætte med hver evig eneste dag. Så du skal i hvert fald poste et opslag hver tredje dag. Hvis du kan gøre det hver anden dag, så vil det være helt, helt, helt perfekt. Det gør vi i hvert fald hos i dag, ja. Og Instagram... Um, stories, i hvert fald to-tre gange om dagen. Hvis du vi gør det fire gange, så kan det godt være, at det måske bliver lidt for meget. Fem gange i hvert fald. Jeg vil ikke anbefale, at man gør det for meget, fordi folk har sådan en tendens til, åh oh nej, ikke dem igen. Um, så lad være med at være bange med at poste for meget, men i hvert fald hold jer til to-tre gange stories og opslag hver anden dag. Og det samme foregår også på Facebook, så du kan kombinere uh, din Instagram til din Facebook, så hver gang du poster på Facebook, så poster du også på Instagram, så på den måde behøver du som sådan ikke at tænke for meget over det. Og nu kommer vi så til TikTok. Og der vil jeg helt klart anbefale, at man poster minimum hver evig eneste dag på Instagram. Jeg ved godt, at du lyder rigtig hårdt, men igen, du er en forretningsmand, forretningskvinde. Du elsker din forretning, så det burde ikke være noget, der er svært at poste hver dag på TikTok. Og det skal være noget, der er pas på med, at det ikke bliver for meget salg, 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 men også generelt noget, folk bliver klogere på, noget gratis info, er noget, de, folk, som jeg har snakket om før, de elsker, at være, de elsker at blive klogere på noget, og de elsker også generelt at få at øde deres viden omkring nogle ting, så hvis du kan poste gratis fed info, øhm, som folk værdsætter hver dag, så vil det jo helt klart, øh, altså du vil kunne se en kæmpe forskel. Men prøv også en gang imellem også at nævne din øh, butik, så meget du kan, uden at det bliver for meget. Og det skal du helst gøre hver evig eneste dag. Og det er det, der er så fedt ved at poste, og det er der er så fedt ved at have øh, firma, ens eget firma, det er jo, at du kan legit sidde og lave en strategi, hvordan du skal angribe øh, dit publikum, hvad for noget, at de skal synes godt om. Og jeg kan bare huske, da jeg postede på sociale medier, fik den der wow-oplevelse, at noget, jeg har tænkt på, og så postet, er der faktisk andre folk, der reagerer øh, positivt på jeg, jeg, ved ikke hvorfor, men det er hele den der idé med, at jeg kan faktisk gøre noget ved en persons dag, altså gøre måske deres liv bedre eller mere lykkelig, uh, det har virkelig, virkelig solgt mig. Så TikTok hver dag, info, uh, godt info, og så lad være med at overtænke det. det skal, du skal bare, hvad hedder det, poste, og så på et eller andet tidspunkt, så bliver du selvfølgelig også klogere på, hvad der virker og ikke virker. Det er der, hvor man finder ud af, hvad ens data også er jo. Hvis du for eksempel aldrig poster, så har du heller ikke noget data på, hvad der virker og ikke, uh, hvad der fungerer og ikke fungerer. Men hvis du gør det hver dag, så finder du ud af, okay, hver gang jeg skriver de her opslag, det kan være på Instagram, eller hver gang jeg laver sådan her video på TikTok, så reagerer folk positivt. Så det kan godt være, at måske jeg skal implementere det mere. Og det, og det, er sådan noget data, der er værdifuldt for en startup. Det er sådan noget data, der er værdifuldt for virksomhedsforretning. Og det, hver gang du hører for eksempel succesfulde folk sige data på det ene og det andet, så er det fordi, de, de har undersøgt rigtig, rigtig lang tid, og så har fundet ud af, at det her det fungerer. Okay, så den eneste måde, du kan få data på, det er, at du prøver det, skriver ned, hvad der fungerer, og så øh, fjerner øh, fra dit øh, portfolio altså hvad du har tænkt dig, til de ting, der ikke fungerer. Øhm, når det kommer til LinkedIn, øh, der er også Snapchat, men ja, altså, man kan godt køre sp øh, sponsor og, og opslag på, på Snapchat, men det er ikke noget, jeg har prøvet, så jeg kan, ikke, jeg kan, jeg kan helt synes ikke øh, fortælle, hvor mange gange man skal poste på Snapchat. Snapchat for mig er noget, øh, for mig er Snapchat privat, det er ikke noget erhverv. Øh, men der er sikkert rigtig meget øh, godt info derude, man kan, man kan hente. Øh, reklamer kan man vel godt. Øh, der er rigtig mange øh, positive tal, der er kommet fra der, også LinkedIn. Mm, men hold dig til Meta og TikTok, når det kommer til at lave reklamer. Det var det, jeg havde med jer til i dag. Jeg håber, I kan bruge det til noget. Hvis det var godt, så må du selvfølgelig også meget gerne subscribe til min YouTube-kanal. Det hedder bare Stifteren ABH. Og ellers så må du meget gerne også, nu hvor du alligevel er her, give et follow og også bedøm den her podcast, og så del det med nogen, der måske sidder tilbage og ikke ved, hvor mange gange de skal poste. Og så lige til sidst, nu hvor du har været her så lang tid og har, har, har haft meget til mulighed, så vil jeg sige, at når det kommer til at poste på hvad for nogle dage, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man øh, det bedste dag har fundet ud af at poste det på søndag, øh, om, søndagen, øh, om søndagen, og det er fordi folk allerede er hjemme, og de laver ikke så meget, de venter bare måske på at sove og tage på arbejde dagen efter. Så søndag er helt perfekt. Mandag kan være rigtig hårdt, så man skal lige passe på med ikke at og poste så meget om mandagen. Tirsdag har jeg også fundet ud af at, er rigtig godt. Øh, om tirsdag er øh, en super god dag, onsdag er en super god dag, torsdag er en ok dag, fredag ikke særlig god. <laughs> altså vi får salg på Hedaria om fredagen Og det er, det er rigtig, rigtig Det fik vi også i uh, forrige fredag Men det der med at poste om fredagen For folk er lige få fri uh, Det er aften De skal ud og hygge Så det der med at folk er hjemme Og på sociale medier Jeg har stillet på min tal Fredagen klarer jeg ikke så godt uh, Med stories og, og opslag Lørdag Udmærket dag Søndag Bedste dag det var det, jeg havde. Undskyld, at det blev for langt, det måske. Hav en fantastisk dag. Husk at subscribe, og bedøm og like. Del det med folk, du er, der, der kan bruge det her til noget. Og så håber jeg, du får en fantastisk dag.